Hej, jeg hedder Charlotte K. Jeg er strikdesigner og underviser i strik. Og lige om lidt, så går mit 5-ugers online strikkekursus i luften. Strikkebootcamp 2019 og Rock din Ragland. I år, der handler det jo om at blive super, super god til at strikke raglandsvætter. Og en af de ting, vi kommer ind på, det er jo for eksempel, hvis du har en yndlingskøbetrøje. Og nu har jeg taget en købetrøje på i dagens anledning, og det er ikke en ragland. Men der er bare nogle ting, der gør, at den sidder rigtig godt på mig. Og det vi så kommer ind på i bootcampen, det er, hvordan kan jeg tilpasse min raglandssweater, så den sidder lige så godt som den der bluse, jeg har købt. Og det kommer vi ind på. Og det er blandt andet noget med, at man skal lægge blusen ned på gulvet og tage nogle mål derefter og gøre nogle mål på sin egne krop. Og så videre. Det er det, vi kommer ind på i den 5. uge i strikkebootcamp. Og strikkebootcamp, den er jo altså 5 uger lang. Så de første 4 uger, det er ligesom optakt til den sidste uge, der jo virkelig er for nørder. Og den første uge er måske ikke så nørdet, men super god, hvis du er relativt ny strikker, eller begynder at rigtig gerne vil lære at strikke en sweater. Det er ikke nødvendigt at hænge på alle 5 uger overhovedet. Det er heller ikke nødvendigt at se med, når jeg er live. Det kan være en fordel, hvis man har spørgsmål, man gerne vil have jer svare på, og være sikker på, at jeg får svaret ordentligt. Det hele det foregår på nettet, og det foregår via mail og i en lukket Facebook-gruppe. Så er du ikke på Facebook, og kan du ikke vente en uge på at få videoen, som der er filmet via Facebook, og føler du, du har behov for at stille mig spørgsmål, så skal du ikke melde dig. Men er du på Facebook, og er du klar, og tænker du bare, yes, jeg skal være med til det her 5 ugers strikkekursus, så skal du melde dig. Det koster kun 250 kroner, og jeg lukker jo altså for tilmeldinger 1. marts kl. 20. Der lukker jeg, der er det ikke muligt længere at købe sig en plads. Jeg slår selvfølgelig kurset op en gang mere i år, og det bliver til efteråret i oktober. Men ja, frem til da, der er det ikke muligt at købe noget fra bootcampen. Det, der så er lidt en fordel ved at købe nu, det er, at man faktisk også får adgang igen til efteråret. Så alle dem, der køber her først på året, de har altid mulighed for at deltage igen i efteråret. Det er sådan en særlig, fordi man køber lige med det samme, at bootcampen er slået op. Bonus, så tak for det. Tak fordi du lige tog dig 5 minutter til at se den her video, og alle link, dem finder du i beskrivelsen. Jeg håber så meget, at du får lyst til at deltage i min bootcamp, og se nu endelig også de andre videoer, og hent det gratis materiale, der følger med, sådan så du kan prøve det af, og sådan se, om det er noget for dig, eller det der online er måske ikke dig.